Jeg lukkede mine øjne i hvad der føltes som 10 sekunder. 10 sekunder, som blev til 10 måneder. Nu ved jeg, hvem de er, hvor de kommer fra og deres historie. Jeg har lært mig selv at kende og glædes ved tanken, når jeg tænker tilbage på de allerførste ord, jeg sagde, og de allerførste ansigter, som jeg mødte. Det er blevet til det, der skal være de sidste ord, der siges, og den allersidste gang, som vi ses. Der vender 360 grader på én gang. De venner, der nu føles som familie, skal jeg nu pludselig ikke se hver dag. Og den familie, der har fulgt mig fra start til slut, holder nu min hånd over målstregen. Jeg vil ikke have det ender, at mit kapitel det er skrevet, og bogen bliver sat på hylden, men bliver gemt. Passer på, vedligeholdt som mit kæreste eje, og husket som det år, der byggede mig, byggede os. Thank you.
Jesus.